Jeg sveder. Min dragt, den er drivvåd, Henning. Ja. Hyg for salen. Nå, skal vi ikke lige nakke den der fra måneskin, eller hvad? Jo. Ja, skal det være. I det klare måneskin, og Luigi, måneskin, og Luigi, se min penis og dø, og du var fandelig med dejligt, at du selv... Jeg stopper dig. Ja. Lone, det er lidt mærkeligt, at du synger penis. Nå, er det det? Det er det altså, Lone. Er det virkelig det? Kunne man, nu tænker jeg bare højt, Lone. Ja. Kunne man prøve at gå en helt anden vej? Ja, hvad? Hvad med et bynavn? Ja, for helvede. Ja? Ja, hvad med München eller et eller andet tysk by? München. Strasbourg. Jeg har et konkret forslag, Lone. Nå, ja. Hvad med Venedig? Venedig? Ja. Ja, Venedig. Der har jeg været med Kim og Beckerli for mange år siden. Ja, det er der, de sejler rundt i kajakker. Gondoler? Gondoler, ja, det er det hedder, ja. Ved du hvad, Lone? Skal vi lige prøve med Venedig en gang? Ja. Kunne prøve det en gang? Ja, vi prøver det. Fedt. Skide godt. Ja. Det gør vi. Henning, derfra samme sted. Ja. I det klare måneskin, og Luigi, måneskin, og Luigi, se Venedig og dø, og du var fandelig med dejligt, at du... Jeg stopper dig. Ved du hvad, det er bedre med penis. Ja, det er bedre med penis, ikke? Det er simpelthen mere originalt med penis. Det er mere sådan, ja. Originalt, ja. Det er det, der er. Det var også din oprindelige idé. Ja, det var det, jeg tænkte på starten. Super. Ved du hvad, Lone? Nej, hvad? Vi kører den ind med penis. Hvor er det fedt at høre. Lad os køre den ind med penis. Det er det, vi gør. Fedt. Det er godt. Helen, samme sted. I det klare måneskin, og Luigi, måneskin, og Luigi, se min penis og dø, se min penis og dø, bag, sådan. Lone! Der var den sgu. Den er der, du! Ja. Okay. Ja, det er godt. Det er en dejlig sang. Du er i topform, Lone. Ja. Det er du altså. Ja, jeg løber hver morgen 15 kilometer. Gør du det? Ja. Det var alligevel meget. Ja, det kan jeg sagtens klare. Hold kæft, du. Den er hjemme, den her. Jeg er meget, meget glad herude. Ej, hvor er det dejligt. Ja. Jeg sveder bare af helvede til herinde. De har set rytteriet. Nej, hvor var det bare hyggeligt.